Vi har en målsætning om at være blandt Danmarks sundeste arbejdspladser, og derfor så er automatisering og blandt andet den her maskine, som vi har fået ved Invetech, simpelthen noget, som virkelig rykker for os. Den fjerner kanyler, og den fjerner sakse, så der er ingen, der risikerer at skære sig. Samtidig så undgår vi en masse ensidigt gentaget arbejde, så vi er med til at understøtte både vores konkurrencedygtighed og vores arbejdsmiljø og sundhed. Medarbejderne de har taget rigtig godt imod maskinen, fordi de kan se, at det er en, som både gør os mere konkurrencedygtige, men samtidig så letter den arbejde, så de får andre opgaver, som kan give endnu mere værdi for vores kunder. Vi har sparet 2 medarbejdere i forhold til, hvad vi har gjort tidligere. Så det er en maskine, som vi har tjent ind på under 3 år. Så derfor så er det jo virkelig top op. Der er nogle steder, man siger, jeg har hørt, de siger, at de ikke bange for sådan en kraftig effektivisering, som vi er i gang med sammen med Invetech. Nej, tværtimod. De taler om, at hvis vi ikke gør det, så mister vi jo vores arbejde. Det er den eneste måde, vi kan være konkurrencedygtige og sikre, at vi har en arbejdsplads. Så der er fuld backup fra medarbejderne om at indføre ny teknologi. Det er det, vi skal gøre. Vi kigger hele tiden på nye idéer og partnere, vi kan arbejde sammen med om at effektivisere vores arbejdsplads. Men ikke kun effektivisere, altså automatisere, gøre det bedre for vores kunder og for dem, der arbejder. Det er ikke kun effektiviteten, som højnes, og vores priser, der bliver lavere. Samtidig så vil vores kunder også rigtig gerne handle med os, fordi de ved, at vi er en arbejdsplads, som lægger stor vægt på at være en mangfoldig arbejdsplads og have en arbejdsplads med et godt arbejdsmiljø. Så de ved, at vores produkter de bliver lavet simpelthen med omtanke og omsorg for de mennesker, der også arbejder.